Hej Mia, vi er rigtig, rigtig smukke for den her. I skal ikke love på jer selv, fordi en anden synes, I skal love på jer selv. I skulle få skønne, dejlige, smukke. I sådan nogle lækre mennesker, synes jeg. Og så siger, vi tjener jer selv til lød. Altså, jeg siger til mig selv, at jeg er køn, som jeg er. Fordi jeg mener det. Jeg ser mig selv foran spejlet hver morgen, siger. Malou, du er køn. Fuck andre, hvad andre siger. De skal ikke kunne ændre på din mening med dig selv.